Rikke, der er jo travlt i dag, og I har modtaget en stor check på 700.000 fra Trygfonden. Hvad synes du om det? Det er da så dejligt. Så kan vi rigtig komme i gang med en masse initiativer, som er rigtig, rigtig svært at løbe i gang, hvis man ikke har nogen, der er tovholder. Og en del af pengene skal jo gå til at ansætte en tovholder. Vi har ansat Lene, som står herinde i baggrunden et eller andet sted. Og hun tager sig af at holde sammen på alle de integrationsinitiativer, der er i kommunen og hjælpe, og så kan de jo benytte det her fine hus, som vi nu har fået stillet til rådighed. Det vil sige, at vi betaler jo husleje, men så gode rammer nu også, og så skal vi i gang med en hel masse ting. Noget af det, vi har i forvejen, det er mødergruppe og kontaktfamilievenner, og vi har sproghjælp. Det er der rigtig meget af individuelt, så en frivillig sidder med en flygtning, og det er måske ikke sådan kun sprog, så er det også noget med begreb, eller man går ud og køber ind sammen, eller man fortæller om, hvad sker der nu i den lokale avis, gennemgår, hvad er det, der sker i samfundet, så der er rigtig meget samfundstræning i det også.